Har du tænkt over, hvordan du får en cykel, der er skræddersyet til dig? Hos Endurance Sport er vi klar til at hjælpe dig i mål. Vi kalder det BikeFit. Når du booker tid hos os, møder du vores udvalgte BikeFit-specialister. En professionel måde at komme godt fra start, uanset om du er til komfort, performance eller begge dele. BikeFittet bygger på præcise målinger og en databaseret tilgang kombineret med en individuel vurdering af din anatomi. Med professionel udstyr og dokumenterede metoder sikrer vi en løsning, der holder. Også på de lange ture. Vi analyserer din position og ser på samspillet mellem krop, cykel og bevægelse, så alt er i balance. Hos Endurance Sport forstår vi sporten. Vi dyrker den nemlig selv. Derfor er vores BikeFit ikke kun bygget på viden, men også erfaring og løbende sparring. Med en helhedsorienteret tilgang finder vi dit perfekte skæringspunkt mellem komfort og aerodynamik. Der, hvor du er mest effektiv. Vi ved nemlig godt, at det er detaljerne, der gør forskel. Vi tilbyder et højt serviceniveau, hvor vi giver os god tid til at sende dig ud af døren med en ny glæde for sporten og en cykel, der arbejder med dig og ikke imod dig. Din bedste oplevelse på cyklen, den starter her. Book din tid til et BikeFit hos Endurance Sport.